brøker. Når man skal plusse 2 brøker, og nævnerne er ens, så skal man plusse tællerne med hinanden. Det vil sige, hvis vi har 6 ottendedele plus 1 ottendedel, så skal man bare plusse 6 med 1, plus 1, og skriver man bare 8 her, fordi det er den samme nævner jo. Og det er så lige med 7 ottendedele. Hvis nævneren så ikke er ens, så skal man finde fællesnævneren ved enten at forlænge eller forkorte brøken. Så hvis vi har 2 femtedele plus 3 tiendedele, så kan vi se her, at nævneren ligesom ikke er ens, fordi her er nævneren 5, og her er den 10. Så vi skal forlænge den her brøk her, som er 2 femtedele. Det kan vi gøre ved at finde, når vi skal finde fællesnævner, så skal vi finde ud af, hvilke tal, der går op i begge tal, i både 5 og 10. Og her kunne det for eksempel være 10, som både går op i 5 og i 10. Og ved at få 10 som fællesnævner, så bliver vi jo nødt til at gange med 2 begge steder. Eller så fællesnævneren bliver 10, bliver vi nødt til at gange med 2 her. Det vil sige, 5 gange 2, det giver 10, og heroppe giver det 4. Så det er 4 tiendedele. Altså vi har forlænget 2 femtedele til 4 tiendedele. Så det er 4 tiendedele, altså sidst kommer regnestykket til at se sådan her ud, 4 tiendedele plus 3 tiendedele. Og det er så lige med 7 tiendedele. Hvis man skal trække 2 brøker fra hinanden, skal de have samme nævner. Hvis brøkerne ikke har den samme nævner, skal man have fundet en fællesnævner, ved enten at forkorte eller forlænge en brøk. For eksempel, hvis vi har det her brøkstykke, som hedder 4 femtedele minus 3 femtedele, så skal vi bare minuse de 2 tæller her, 4 minus 3, og så er det bare den samme nævner, fordi at det er jo femtedele begge steder. Så det giver jo bare 1 femtedel. Der er ikke så meget svært ved det. Hvis man så skal trække 2 brøker fra hinanden, som ikke har den samme nævner, det kunne fx være en fjerdedel minus en halv, så skal man starte med at finde en fællesnævner. Og her kunne det for eksempel være 4, som begge går op i, fordi her har vi en fjerdedel, og både 4 og 2 går op i 4. Så hvis vi skal lave en halv om til i fjerdedele, så skal vi finde ud af, hvad vi skal gange 2 og 1 med, eller i hvert fald 2, så det giver 4. Og det skal vi jo gange med 2, så vi skal også gange med 2 heroppe. Så vi har forlænget den her brøk med 2, for at de skal give fjerdedele. Så vi har 1 gange 2, det giver 2, og 2 gange 2, det giver 4. Så her har vi en fjerdedel, eller så det er delt i fjerdedele. Så har vi, til sidst kommer brøkstykket til at se sådan her ud, en fjerdedel minus 2 fjerdedele. Og det giver så minus en fjerdedel.